Kim, velkommen til. Skulle jeg til at sige. Det kan du jo i princippet også sige. Jeg tror, at vi skal have en snak om etik i ledelse, og med et fokus på ærlighed til at begynde med. Og før vi gør det, så lad os introducere os selv til dem, der ikke kender os. Så vil du starte, og så fortæller jeg lige ganske kort om mig selv bagefter. Ja, jeg hedder, som det står på skærmen, er jo Kim Bjørnstrup. Jeg er gift og har 3 børn. Har boet 21 år i Schweiz, mens jeg forsøgte at gøre lidt karriere dernede. Og sådan rent karrieremæssigt har jeg været cirka 30 år i farmabranchen, hvor jeg har arbejdet for Lundbeck og Coloplast. Jeg blev headhuntet ned til et schweizisk firma, der hedder Octapharma. Og der endte jeg så med at være CEO og chairman, ikke vice chairman for det firma i 10 år. Derefter var jeg i England som chef for et firma, der hedder BPL. Og så har jeg så haft nogle bestyrelsesposter, blandt andet et børsnoteret firma, der hedder Veloxis, og også nogle andre steder. Men det er kort fortalt, hvem jeg er. Godt. Jeg hedder Thomas Markersen, og jeg er psykolog. Jeg startede de første måske 5-10 år med primært fokus på klinisk praksis, altså kognitiv terapi og parterapi og den slags. Og så fandt jeg ud af efter måske en 10 år, at jeg blev meget træt i hovedet af kun at tale med klienter, og jeg blev også en dårligere terapeut, fordi så begyndte man at glemme, hvad folk hed, og det blev samlebåndsarbejde. Så jeg reducerede til 2-3 dage om ugen med samtaler, coaching-samtaler og parterapi. Og så skulle jeg jo ligesom gøre noget andet, så skulle jeg fylde tiden ud med noget andet, så jeg begyndte at arbejde mere og mere med erhvervspsykologi, og har været ude på rigtig mange spændende opgaver, også nogle opgaver, som jeg synes oversteg min forstand i forhold til topledelse, hvor jeg så også har heddet fat i dig. Så vi har også lavet en række opgaver sammen. Og så er det så, vi begge to, du startede jo med at blive forfatter, ikke? Altså du har jo skrevet 3 spændingsbøger, Kim. Ja, så du var så venlig at skrive en kommentar til en af dem, i hvert fald af 2 af dem. Ja. Men så talte vi jo om at skrive nogle bøger, og så gik jeg i gang med noget, og så gik du i gang med noget, og så siger jeg til dig, at du vil gerne skrive om noget topledelse, fordi du synes, at markedet var, der var mange fancy plusord, og vi kan jo bare nævne regenerativ ledelse, og konstruktiv ledelse, og medledelse, og høvdingledelse, og det bliver til en sådan skov af paradigmer, der minder lidt om det, man ser i psykoterapiens verden, hvor der nu er 500 anerkendte paradigmer, men ingen synes at være bedre end nogen andre, og det bliver egentlig i princippet bare forvirrende, med en hel masse nye ordforråd for nogle af de samme ting. Og så var det, at du talte om, at du skulle skrive en bog om ledelse, noget grundlæggende ledelse, noget der er back to basics. Back to basics. Og så var det, jeg sagde til dig, kan jeg huske, hvorfor ikke bare tage fat i dyderne? Mådehold, ærlighed, venlighed osv., så prøv at skrive derfra. Og det er jo også sådan, som du startede bogen, ikke? Og det er vel også der, vi står nu, at vi skal tage fat i grundprincippet, og så starter vi med det, der hedder etikken. Ja. Og så altså vil jeg sige, det der, og eksemplet, altså netop at prøve at bringe konkrete eksempler hele tiden, i stedet for at sidde og lave lange teoretiske udredninger om, hvad etik er. Det har jeg i hvert fald haft glæde af. Jeg har i hvert fald læst nogle bøger om etik i ledelse, som netop bliver ekstremt abstrakte. Og det er jo slet ikke der, vi skal hen. Men vi kan godt lige starte med at gøre etik til et mere brugbart ord for os alle sammen, ved at lige at tale om, hvad det er for noget. Der er forskellige former for etik, og det kan spores tilbage til det gamle Grækenland. Der er det, der hedder deontologi. Og deontologisk etik, det er, at man meget på spejderære, eller som en god kristen, altid er modig, altid er mådeholden, altid er ærlig, altid er venlig, og det bliver ligesom hestene på foran ens vogn, og man skal altid følge dem. Det der er det væsentlige. Så er der det, der hedder konsekvensetik eller utilitarisme, som er at prøve det målet, der er vigtigt. Og så kan det godt være, at jeg skal være hamrende uærlig, eller der er folk, der må dø på vejen til utopien, men det målet, det er konsekvensen, der tæller. Det er målet, der sætter reglerne for, hvad der er etisk. Og uden at kede folk for meget, så var det det, der gav den kæmpe konflikt i den europæiske filosofi, eller blandt eksistentialisterne efter 2. verdenskrig. Fordi der var der en række filosofer fra det franske, som gerne ville
støtte kommunismen. Og så er det så har du Sartre og alle hans venner på den ene side, som er konsekvensetiske. Det vil sige, at de er i princippet okay med, at folk må dø, så man kan etablere kommunistisk ideal. Det er konsekvensetik. Og så siger Albert Camus, prøv at høre, det kan godt være, at det er en bedre verden, men jeg synes allerede, vi har set nok folk i fangelejre, så jeg kan ikke være med til det. Så man kan sige, at Sartre repræsenterer konsekvensetikken, det er marxismen, og Camus repræsenterer deontologien, hvor han siger, at det kan godt være, at den kommunistiske verdensorden på en eller anden måde er bedre, men min etik fortæller mig, at jeg synes ikke, at man skal slå ihjel og sætte folk i fangelejre. Det er de to former for etik. Grundlæggende etik. Så den etik, vi taler om i dag, det er dydsetikken. Så man er deontologisk, man prøver at være ærlig, man prøver at være modig, man prøver at være modholden, men man ved godt, at man er til må gradbøje det lidt. Den sidste ting, jeg vil sige om etik, så nu har vi talt om dydsetikken, og så var der en sidste ting, jeg lige vil sige om etikken. Jo, det er en overordnet ramme, som gør det måske lidt nemmere at forstå. Indtil år 300 før Kristi, så var grækerne ret overtroiske. Altså de troede på guderne, og man skulle gøre dit, og man skulle gøre dat, for ikke at gøre guderne vrede. Det vil sige, at etikken kom udefra. Men så blev grækerne jo så hamrende smart, at de ikke helt kunne tro på de der guder længere. Så man kan sige, at der for første gang i den kendte verdenshistorie, så blev folk gudsløse. Altså de blev uden guder. Så blev der nødt til at blive installeret noget andet, et andet styreredskab. Og det var så dydsetikken. Det var etikken, som kom ind som en pædagog, og det er det, man kender i stoicismen også. Den kom ind som en pædagogisk støttebind i de der måske 300-500 år, indtil kristendommen tog over. Og blev den, der sagde, du skal bare gøre, som der står i Bibelen. Så den etik, vi taler om i dag, det er styreredskab for den enkelte mand eller kvinde. Et indre kompas, og en fornemmelse af, at jeg ved godt, hvad der er det rigtige. Jeg prøver at gøre det rigtige for mig, og jeg skal mærke det selv, og jeg skal vide det selv. Så det er ganske kort. Jeg kunne sikkert tale meget mere om etik, men det er bare lige for at sætte rammen. Så Kim, når vi taler om etik, og du skriver på den her bog, hvorfor starter du så med ærlighed? Hvorfor er det ærlighed, der bliver den første dyd, om man vil? Altså nu, netop fordi det bliver skrevet i ledelsessammenhæng, så meget desto mere tror jeg på, at man skal være meget ærlig som leder, fordi hvis man ikke er ærlig, så glemmer man lidt sine små løgne hen ad vejen og begynder at modse sig selv. Så ærlighed er en vigtig ting. Altså, jeg synes jo, altså det der engelske udtryk, der også det der walk the talk, altså som er sådan en god huskeregel. Man kan se det sådan i nogle af de her store firmaer, som jo skilter med meget, meget høj, eller med en masse flotte etiske begreber. Og så, altså det kan være for eksempel, at de går ind for grøn omstilling, eller de skal være sustainable, eller et eller andet. Og så stadigvæk så flyver så præsidenten eller CEO'en rundt i en private jet. Nu havde vi selv i mit gamle firma i Octafarm i Schweiz, havde vi private jet. Så, men hvis du hver eneste gang, jeg boede i Zürich der, hvis hver eneste gang du flyver til Wien eller til Paris eller et eller andet sted, at du så kun kan sidde i en private jet, så sender du nogle rigtig dårlige signaler til dine medarbejdere. En ting er, at du snakker det her indad til, ikke fordi vi snakker om ledelse. En ting er, hvor du sender udad til. Og man kan meget nemt komme med på den der, når man sidder i den der C-suite der, altså at man synes, jamen jeg har så travlt, og min tid er så meget værd, og så videre. Og der var også tidspunkter, hvor jeg fløj private jet, og nogle gange kunne det også betale sig for os, fordi vi måske var et hold på en 6-8 mennesker, der skulle sted. Vi skulle måske tage op til, der var en gang, hvor vi skulle til Cayman Island, eller hvor det var, jeg kan ikke huske, hvor det hen. Men der var nogle gange, hvor der var dårlige flyforbindelser. Men bare for at sige, hvordan kan du så sidde bagefter og fortælle dine medarbejdere, at de skal spare på omkostningerne, eller at du synes, eller at de ikke kan tillade sig at købe en flaske rødvin til, jeg ved ikke hvad, til en tusse, fordi man kan få ind til 500. Man bliver nødt til at walk the talk, og man skal ikke være hysterisk med det, men hvis man lige pludselig, der kom en medarbejder nede på gangen og satte fingeren i maven på dig og sagde, synes du det er rimeligt, at du fløjet med private jet 5 gange i den her måned,
så mener jeg, så kan du sige, det skal jeg ikke forsvare over for medarbejderen, men det gør du måske ikke forstå der lige på gangen, men jeg mener virkelig, at du skal gå ind og tænke over, om det har været rimeligt, det du har gjort, og især hvis du i dit formål har skiltet med, at du er meget sustainable og alt muligt andet. Ikke? Men der er også et mere, det er så meget aktuelt eksempel, det med private jets. Men hvad med den leder, som mener, at man skal have det enormt godt sammen, og man skal være god til at kommunikere, og vi skal være nærværende, som sjældent eller aldrig bevæger sig rundt i hele virksomheden? Ja, jamen det er jo sådan set det samme, ikke? Fordi hvis han mener netop, at vi skal være tætte på hinanden, og vi skal kunne kommunikere med hinanden, så kan du slet ikke få etableret den, i hvert fald ikke i en lidt større virksomhed. Nu mener jeg en virksomhed, lad os sige, der er over 100 medarbejdere, eller op efter, altså i Octapharma, ja, da jeg forlod virksomheden, var vi 5.000, ikke? Og jeg tror, de er 12-13.000 i dag. Så kan du ikke få det der til at fungere, med mindre at du, for at bruge det der populære udtryk en gang, man går ned og møder folk i øjenhøjde. Og jeg synes faktisk, min tidligere formand, Wolfram Gehr, som også var stifter af Octapharma, han var jo enormt god til det der med, altså jeg synes sådan en ting, der var sådan fuldstændig eklatant for ham, det, når han kom ind i en af fabrikkerne, hvor det typisk var, vi havde de lidt større receptioner, eller større virksomheder, også i udlandet har de jo også mere receptioner måske end her, så gik han altid ind, og så gav han hånden til dem, der sad i receptionen, og sagde godmorgen, og det vil sige, at nu havde han også samtidig en god hukommelse, så i hvert fald i de store fabrikker, hvor han kom ofte, der kunne han jo huske navnene, og jeg kan kun sige, at det løb jo som en løbeild rundt i virksomheden, at Hammer Gehr, han var virkelig en, som sådan bekymrede sig for sine medarbejdere, når han nu havde den venlighed. Og der tror jeg, altså der skal man tænke i sin dagligdag, hvordan man kan få skaffet, altså hvordan man, og det er ikke noget, at man skal lefle, eller hvad man siger, ligesom sådan, ja, altså men selvfølgelig skal man jo ikke overdrive det, og man har også en travl hverdag, men når man møder folk, så skal man prøve at være venlig over for folk. Så kan det godt være, at du kun har 3 sekunder, men du kan jo godt, når du går forbi en af fabrikkerne, som du måske sjældent er, så kan du jo godt sige goddag til folk, når du går forbi, men bare sige hello. Og hvis du er rigtig smart, så et eller andet sted, så står du lige op, og så siger, nå, goddag, og hvem er så du, og hvad laver du her? Så kan jeg godt sige det, og så kører det bare rundt over det hele. Og det skaber den der skal sige, interne tillid, at ledelsen rent faktisk interesserer sig for medarbejderne. Og hvis man så ovenikøbet får prædiket det nedad i organisationen til sine egne ledere ned i organisationen, at de gør det her, så tror jeg på, at der kommer at folk har nemmere ved at komme frem med deres ting. Så man kan sige, at hvis man udtaler nogle værdier er vigtige, men man ikke efterlever dem, ja, så er det værre end ingenting. Ja, fordi det hvis du skaber sådan et split, ja. Fordi det der jo sker mange gange, det er jo det der don't kill the messenger, men det er jo mange gange det, der sker jo, at folk er jo enormt bange for den der den der backlash, som man kalder på engelsk, ikke? At man får, fordi man tillader sig at bringe et eller andet op. Og det er jo selvfølgelig klart, at hvis man springer udenom i hierarkiet og går udenom sin chefer op, det kan man normalt de fleste virksomheder regne med. Det er svært at overleve, medmindre man kommer op og har et bevis for, at vedkommende har stjålet big time af kassen. Selv der kan man i nogle virksomheder miste sit job, fordi hvorfor gik du ikke bare til regnskabsafdelingen? Men du skal selvfølgelig, du skal kunne have skabt det der klima der, at du kan gå til din egen chef og være ærlig. Og det vil jeg også lige vil sige, det er, at jeg er ikke sådan specielt, tror jeg, heller betragtet som værende sådan totalt altruistisk og sådan noget lignende. Men jeg ser det også lidt som min egen livsforsikring, fordi jeg har set så mange gange i store komplicerede sammenhænge, at hvis du har en tyrannisk chef, der sidder med nogle meget komplekse problemer, så hvis han ikke lytter til sine folk og har en åben kommunikation med dem, så lader de ham bare gå lignende ud. De sidder egentlig bare og venter på, at han går lige ud over kanten og falder dybt ned. Hvor omvendt, jeg har jo haft masser af gange, hvor at, folk har ringet til mig og sagt, altså Kim, jeg ser, at du er på vej, altså den vej, du skal altså virkelig passe på, sådan og sådan. Så det er altså også en livsforsikring, at man har det der fællesskab og åbne kommunikation med sine medarbejdere. Men så er der 2 ting, Kim. Det ene, det er en kommentar til det, du lige har sagt, og det er, at nogle gange, når jeg ser nogle unge politikere især, komme til at nærmest at fyre sig selv med
noget, der ligner fuldstændig uovervejet handlinger eller ord eller whatever, så tænker jeg tit, der er nogen, der ikke har givet den person feedback, eller der er nogen, der ikke har støttet den topleder. Der er nogen, der har ladet ham eller hende gå linen ud. Og så kan man sige, hvor meget ansvar har de selv haft i det. Men for lige at bringe det ned til jorden, hvad er det typisk for nogle uærligheder, som kan gøre det svært for topledere, eller for ledere i det hele taget? Hvad er det for nogle uærligheder, du har erfaret, som har kostet noget for den enkelte leder? Jeg ved ikke, at det er ikke et spørgsmål. Altså, du mener uærligheder, som ligesom kommer fra, altså som du bliver med. Jamen lad os bare sige, hvis ærlighed, Kim, hvis ærlighed er rigtig vigtigt, og det vil de fleste kunne blive enige om. Hvorfor, altså hvordan, så har vi talt om uærlighed i forhold til, hvis en leder siger, at vi skal alle sammen have det godt sammen, men han aldrig hilser på nogen. Det er en uærlighed, eller vi har en grøn dagsorden, og så flyver i privatjet hele tiden. Hvilke andre uærligheder gør ledere for at beskytte sig selv, eller klodsethed, eller dårlig vane? Altså hvad er det for nogle uærligheder, du har set? Og som i øvrigt altså, man kan jo se, at der sker nogle gange, det er jo, at ledere beskæftiger sig med rygter, som de får i virksomheden, og nogen vil måske påstå, ja, men hvis du ikke lige prøver at tage de der rygter op, eller få fisket dem lidt frem, så får du ikke de oplysninger osv. Jeg har jo den der opfattelse, at når folk, jeg har jo været ude for mange gange, at folk er kommet ind på mit kontor, og så sagt, du har lukket døren, sagt, du skal altså lige vide. Og så bliver man lige pludselig belastet med noget information om en eller anden. Igen, der er forskel på, hvis det er en eller anden, der har stjålet af kassen, eller noget i den stil der. Fordi så begynder det at være sådan kriminelle handlinger, og der må man ligesom sige, der må man nok i hvert fald tage den ind og lytte til den, men man skal selvfølgelig altid tjekke den af, inden man handler på den. Men du ved, der kan jo også være folk, der kommer ind med alt muligt andet skidt på hinanden, og der er det jo det bedste test jo af de her mennesker, som ønsker at aflevere de her ting til dig, det er jo at spørge dem om de har snakket med vedkommende selv om det. Og den har jeg jo altid brugt som testen. Jamen altså, hvis du ikke er villig til at gå hen og sige til ham eller hende, sådan og sådan og sådan, hvad forventer du så, at jeg skal gøre med den her viden? Så det er jo en god måde at få det stoppet på, og det synes jeg også er en ærlighed, og det betyder også, altså det var min sekretær, kan jeg huske, Schweiz sagde nogle gange til mig, at min attitude omkring de her ting gjorde jo så, at jeg ikke fik noget at vide. Så sagde jeg, at jeg ønsker ikke at vide, for hvis det ikke er alvorligt nok til, at de vil gå hen og snakke med deres kollegaer om det, så kan jeg ikke se, at jeg skal beskæftige mig med det. Og det gik jo altså meget godt. Vi blev et meget stort firma relativt hurtigt, og det kører jo stadigvæk rigtig godt dernede. Så der kan man i hvert fald forhindre det. Og så, der har jeg altså mit eksempel var, og jeg har jo haft nogle gode lærermestre, blandt andet Wolfgang Magath arbejdede for Schweiz. Jeg husker, der havde vi de der faxmaskiner. Der fik han jo også nogle gange en klage af mig, og så tog han den der op. Ikke? Jeg giver et eksempel i bogen, vi kalder ham forhering i bogen. Ikke? Og så Wolfgang tog altid bare den der fax op, og så skrev han på den. En klage om dig, ikke? Altså, der var nogen, en klage over mig. Altså, folk klagede over mig til min chef, som var Wolfgang Magath. Så skrev han bare på den, her Hering talte med Kim Bjørnstrup talte med Hering. Og så sendte han den afsted til os begge to. Ikke? Og så brugte han ikke mere tid på det. Og det virkede enormt godt. Det var en rigtig god hygiejne i organisationen, det der. At man kunne ikke rende rundt der og bagtale en anden. Det må man fandme tage op. Have mod og mandshjert. Så det du siger, det er, at uærlighed kan også lede til, at man får så afløb for alt det her ved at lave masser af negativ sladder. Altså hvis man nu bare var ærlig, så ville man gå hen og sige, den der måde at gøre det tingene på, den tænker jeg skulle være anderledes, fordi det satte mig i en mærkelig situation, og jada, ikke? Altså at man tør at gå lidt mere til bidet. Og du sætter dit eget eksempel over for folk er ekstremt vigtigt der. Fordi hvis du er en leder, man kan gå rundt og sælge sladder til, jamen så breder det sig i organisationen. Så det er der igen, altså tilbage det med ærligheden, ikke? Og det er vel også integritet, ikke? At man har en rimelig integritet. Der er bare ting, som man ikke vil være med til, for eksempel sladder. Jeg tror, at hvis vi skal tale om ordet integritet, så er det sådan en slags overordnet dyd. Integritet mener for mig lidt om ordet karakter, at være karakterfast. Det vil så sige, at du kan have din mådehold. Nå ja, det er jo fredag, vi aftalte, vi skulle lige sige skål. Og skål derude.
Jeg havde Men det må jeg så skrive lige, at den her er åben. Ja, men jeg havde lige en chat rødvin. Så skål. Skål. Integritet ser jeg som det at efterleve sine dyder. Det vil så sige, at hvis du har dit mod og din mådehold og din venlighed og din åndelighed og din nysgerrighed, de her gode dyder, så din integritet, det er det, at du på en eller anden måde fastholder det arsenal af værdier i dine handlinger. Ja. Det er integriteten. Ja. Og det er også det, man kan kalde karakteren, ens karakter, at den er embodiment, eller kropsliggørelse af ens værdier. 7 gode vaner, bogen i øvrigt, den er et studie i karakterologi, altså characterology. Jeg tror, en af grundene til, at den blev så populær, det var, at den netop på den måde er meget etisk. Altså de 7 gode vaner. Stephen Covey's 7 gode vaner. Men prøv at... Jeg tænker også, Thomas, lige det der, som vi jo også har talt om i den der bog, vi har skrevet sammen, at det der omkring fairness, som man jo også kan bringe ind under etikken her, ikke? Den synes jeg jo også er meget god, fordi man kan jo altid starte med, når man bliver mødt med en situation, hvor man skal foretage sig et eller andet, hvordan vil du gerne selv behandles i den her situation? Det er jo altid en meget god lille lakmusprøve. Men fairness der er jo sådan lidt en tendens til, at fairness bliver løftet op på sådan et universelt niveau. Men der er jo meget, meget stor forskel på, hvis du er en meget, meget en ekstrem følsom person i den ene ende, og måske sådan lidt mere tough manager i den anden ende, hvor det der begreb ligger. Men jeg mener, man kan starte ud med at spørge sig selv, hvordan man gerne selv vil behandles, vil jeg sige. Det er altså en god start, ikke? Men igen, den der fairness, som sagt, jeg tror ikke, man kan lave den universelt, men man kan i hvert fald prøve at relatere den til sådan et dagligdags hændelser, hvordan man selv ser det, og hvis man er et nogenlunde normalt menneske med en normal instinkt, så tror jeg godt, man selv kan finde sit eget fairness-niveau. Så ved jeg godt til VHR sige, at de vil nok gerne lave en standard operating procedure, altså fairness, og det gør de jo også i den forbindelse. Hvis du for eksempel skal fyre en medarbejder, at de siger, at han skal have fået advarsler, og den her advarsel skal være begrundet, osv. osv. Men hvor mange advarsler han så skal have, det må du, når du kommer over den grænse, som HR siger, det må du ligesom gøre op med dig selv. Og det kommer det jo så lidt af på, hvad det er for en type, du er. Jamen Kim, når fairness er skrevet ind i bureaukratiet, kan man sige, så stiller du ikke særlig store krav til lederen, fordi så kan man jo bare følge retningslinjer. Det er mere i gråzonerne, at fairness bliver et sjovt begreb. Du nævner en case, hvor at en højt placeret leder i Octapharma har bagtalt formanden. Ja. Prøv lige at fortælle om det, fordi der kommer vi ind i både fairness og integritet. Prøv at fortælle den case. Vi havde en medarbejder, som virkelig, som faktisk var, jeg tror ikke, nu er vi jo lidt ude af det rum, og det er 10 år siden, men som var chef for den nationale organisation i Schweiz, og han havde altså været lidt uforsigtig og ytret sig lidt ikke særligt diplomatisk om vores formand til en østrigsk kollega, som selvfølgelig så havde ringet formanden op og fortalt ham om det. Jamen, hvorfor havde den østrigske kollega selvfølgelig ringet formanden op? Hvorfor han havde gjort det? Det tror jeg. Jeg tror, det er fordi, så vidt jeg husker dengang, så var der en eller anden rivalisering mellem den østrigske og den schweiziske organisation. Fordi schweizerne har altid sådan en lille smule, de har lidt forhold til Østrig. Altså schweizerne siger, Vorarlberg, det er jo der, hvor skisportstedet ligger, så man kigger på kortet. Schweizerne siger, bagved Vorarlberg, det er over mod øst, der holder civilisationen op, og sådan nogle ting, siger de om Østrig. Så det passede ham, den østrigske chef, godt, hvis han kunne få sat ham, den schweizeren der på plads. Ikke? Men så blev jeg jo så ringet op af formanden der, som ville have schweizeren fyret. Og det var, synes jeg jo, var helt urimeligt. For det første havde han klaret sit job indtil nu fint. Men det var den ene ting, men den anden ting var, at der var 6 måneder til, han skulle gå på pension. Så det var jo helt åndssvagt, det var etableret, han vidste det, det var klart, om 6 måneder var han væk, og så skulle han bare ligesom for at lave et eksempel her med det hele, skulle han fyres. Ikke? Så jeg sagde, at jeg synes, han skulle give formanden en undskyldning og skriftlig, eller jeg siger altid folk, skriv et brev, hvor du siger undskyld mindst 3 gange. Det er altid en god hovedregel.
Men jeg synes, det synes jeg altså var, jeg synes faktisk, det var uetisk at fyre sådan en mand der, som ellers havde leveret et godt job. Men så endte det jo med, fordi jeg bare sagde, at jeg kom ikke til at fyre ham. Så endte det jo bare med, at formanden fik sin sekretær til at skrive brev ned til ham. Jeg fik fat i ham, og så skrev han bare til ham, at han var fyret. Ikke? Og så var det, altså, og der kommer jo det der ind bagefter, at så der er en mellemregning. Kim, der er en mellemregning. Hvad giver dig modet til at være ærlig med din holdning over for i princippet din chef? At det, for mig går den slags ting altid på, at jeg skal leve med mig selv bagefter. Så jeg prøver virkelig, jeg tror, jeg har sådan en rimelig god intern barometer, der fortæller mig, om det her det er noget, jeg kan se mig selv i spejlet, når jeg står om morgenen og barberer mig, eller jeg ikke kan. Og det er sådan ligesom det der, hvor jeg så siger, hvis jeg skulle have sendt den fyringsseddel afsted, så havde jeg stået og så havde jeg ikke kun se mig selv i spejlet om morgenen, fordi det synes jeg er helt disproportionalt. Under de omstændigheder, at manden alligevel skulle gå om 6 måneder. Fordi jeg kender jo også folk, jeg kender jo også mig selv, det er meget indgribende at blive fyret. Altså det er det. Og især når du egentlig tror, at du har ja. Nå, okay, tilbage til det var bare den mellemregning med, så han blev så fyret. Det gruppeformanden fyrede ham selv. Ja, og så var jo selvfølgelig, som jeg også skriver der i bogen, ikke, at jeg har stadigvæk et sting af dårlig samvittighed, og jeg ikke, på sin vis er jeg ikke selv sag op, for jeg overvejede det faktisk. Men det var så ligesom, du ved, det der brev, det gik forbi mig, så det var gået afsted, så skulle jeg ringe tilbage og troede formanden med, at jeg ville sige op, hvis han ikke trak tilbage, og så var det bare, altså, det var, jeg ved ikke, men jeg havde jo ligesom gjort min stilling klar, men derfor kunne du godt, hvis du havde måske været en total overetisk menneske, så havde du måske sagt, jamen, i det her firma kan jeg ikke blive. Men den valgte jeg altså så at acceptere at arbejde videre, men jeg har det stadigvæk sådan lidt dårlig samvittighed, at jeg ikke ligesom bare gik på det, men det var jo også drastisk ikke? Altså at gøre for mig. Men lad mig lige følge op på det, du sagde, det der med, at man skal kunne se sig selv i spejlet om morgenen eller om aftenen. Og det, der er rigtig, rigtig interessant ved integritet, det er, at når man sælger ud, det vil sige, man gør noget, som man i virkeligheden synes ikke er i orden, men man gør det alligevel, så har man i princippet kun en at pege fingre af, og det er en selv. Så når man sælger ud af sin integritet, når man sælger ud af sine principper, eller sit indre kompas, eller hvad vi kan kalde det, så tager det meget længere tid at komme sig over, end hvis man er bare blevet behandlet dårligt. Ja. Fordi man har selv holdt pistolen. Ja, præcis. Man havde selv valget. Ja, så på en eller anden måde, så er det her med at sælge ud, det er, man kan faktisk godt kalde det en farlig stressfaktor. Og jeg tror, der er rigtig mange, der sælger ud rigtig ofte. Og spørgsmålet er, om det overhovedet er godt for de her virksomheder. Man ser det i meget hierarkiske organisationer som store banker, hvor man siger ja og amen til hver chefniveau, hele vejen ned på de 6 lag. Og så til sidst, så leverer man et budskab, som medarbejderne hverken kan forstå eller se relevansen af. Fordi alle har bare klikket hælen i til et eller andet. Så jeg tror, at faktisk er alle virksomheder, hvor folk bliver bedre til at lade være med at sælge ud, eller folk bliver bedre til at have deres integritet intakt, vil være mere effektive, produktive, og der vil være mere trivsel. Hvad tænker du om det? Det tror jeg er helt sikkert, men jeg tror det i alle livets forhold, det der med at være ærlig. Jeg tror også faktisk, at Jordan B. Peterson på en af hans foredrag, hvor han bliver spurgt om, hvad er så det sværeste for ham? Og så siger han jo netop det der, det er altid at være ærlig. Og det er jo svært, fordi nogle gange så koster det at være ærlig. Eller nogle gange holder man jo bare sin mund og ikke siger et eller andet, men er det ærligt, når man ikke ytrer sig, især hvis det har konsekvenser for andre, man ikke ytrer sig. Så det er svært at være ærlig, men man skal være ærlig. Og jeg tror også, jeg giver eksempel i bogen, jo også med ham der. Du kan bare stoppe mig, hvis du ikke synes, det er relevant i det, da jeg sad helt ung for Lundbæk og forhandlede en kontrakt, og hvor jeg prøvede at, man kan godt sige lidt, at tage røven på modparten. Jeg tror, det var Pfizer dengang, med deres counsel der, ikke? Og så sad der sådan en gammel business development manager for Pfizer sådan, og småsov lidt, ikke? Og så på et eller andet tidspunkt, at man tænkte, at han ikke fulgte med, og lige pludselig sagde jeg bare, lige et øjeblik,
Og så sagde han de der berømte ord, som jeg selv har brugt mange gange, når jeg har været i forhandlinger, eller i realiteten også, når folk har sagt et eller andet, så sagde han de berømte ord, Kim, hvad er egentlig formålet med det, du gerne vil have igennem? Og det er jo fuldstændig, så det er jo klart, at du prøver at forhandle et eller andet igennem, som er til din klare fordel, og du håber på, at den anden han accepterer det. Og det er jo ret svært. Så bliver man jo lige sådan lidt paf, ikke? Fordi det umiddelbart man siger, det er jo bare at tage røven på jer, det der gør, ikke? Og den lærte jeg meget af. Han kaldte dig. Hvad var? Han kaldte dig, ligesom han kaldte, men det er et enormt, det er meget, meget vigtig sætning. Hvad er formålet med det, du siger der? Hvad vil du? Og det, jeg bruger det meget, jeg kan også bruge det i privatliv nogle gange, når du siger det der til mig, hvad vil du gerne opnå? Det er lidt tarveligt i nogle situationer, ikke? Fordi nogle gange folk har brug for at snakke derudaf. Men nu har vi talt om ærlighed, og vi har talt om integritet, det der at fastholde sin karakter, fastholde det, man synes er rigtigt. Så har vi talt om, at ærlighed er godt i forhold til, at du bliver nødt til at walk your talk. Hvis du er en leder, der går ind for et eller andet, men ikke lever op til det selv, så er det værre end ingenting. Altså, så det er værre at sige, at du har en værdi, du ikke lever op til, end at bare lade være at sige noget. Ja. Og så har vi talt om, at når man ikke er ærlig, så tenderer man til negativ sladder, fordi det skal jo have afløb på en eller anden måde. Ikke? Og så har vi talt om, at når man sælger ud, og det gør man jo af og til, fordi det er man jo nødt til, fordi man kan aldrig være helt enig med det hele, så er det ikke en særlig god stressfaktor, fordi det er noget, man gør mod sig selv. Det er også derfor, man taler om PTSD fra krige. Det er typisk ikke, fordi der er sket noget forfærdeligt mod dem, men fordi de måske selv er kommet til at gøre noget, de ikke kan forlige sig med. Men jeg synes godt, men Thomas, altså det der netop, fordi man kan jo også, nogen vil sige, at man kan jo også overdrive det der med ærlighed. Nu siger man sidder i en gruppe, og man har en opfattelse af, at det er den rigtige løsning, men der sidder nogen måske har lidt, enten mere viden eller lidt mere stjerner på skulderen, så man ved på et eller andet tidspunkt, så er det dem, der får det sidste ord. Så er det jo ikke, det er jo en del af processen at være i en gruppe, at man prøver at finde frem til en løsning, og forhåbentlig har man en gruppe, hvor man kan ytre det, man mener om den. Men i sidste ende må man respektere et hierarki, at der er nogen, der træffer en beslutning. Og så kan du selvfølgelig sige, hvis du er i det der hierarki, jamen kan jeg så leve med den beslutning? Det betyder ikke bare, fordi du mente, at det var det rigtige, at du så ikke kan leve med den beslutning, men selvfølgelig på et eller andet tidspunkt kan den diskrepans blive så stor, så du kan begynde at på kompromis med din etik. Det er et gradsspørgsmål på en eller anden måde. Det er et gradsspørgsmål, ikke? Og så derfor jeg vil sige til unge mennesker, jeg siger altid, eller unge mennesker, jeg siger til altså folk, der generelt set er medarbejdere, men på en måde er du jo også, selvom du er CEO, for så er din bestyrelsen jo din chef. Men du kan ikke, jeg siger altid, du kan ikke regne med at få ret, men du kan forlange at blive hørt. Og det er jo det der, jeg synes, man skal holde sig for øje. Altså hvis du er ansat til et job, og der er nogle spørgsmål inden for dit område, hvor du er ansat til at varetage det område, så mener jeg, at du kan bruge ordet, jeg kan forlange at blive hørt. For ellers så må du spørge dig selv, hvorfor fanden skal jeg være her? Der er en til del i den grundregel, og det er, at det handler i princippet ikke om, man kan ikke styre, hvad andre gør, men man kan styre, hvad man selv gør. Ja. Derfor er der meget integritet i at sige fra, eller sige, at man tænker noget andet, også selvom det ikke bliver indført, fordi så har du i hvert fald sagt det, og så kan du se dig selv i spejlet om aftenen. Så i det hele taget, det her med, at man ikke kan styre, hvordan folk reagerer på det, man siger, men man kan styre, hvad man siger, så har man bevaret noget integritet. Ja, men hvor man kan sige, at du kan se, at det kan godt være, at løsningen ligger 30% for, hvor du vil være. Så kan det godt være, at du beslutter, og så siger, at jeg kan jo se, at det er den vej, de vil, og nu er jeg blevet hørt, og så accepterer jeg det. Men det er jo endnu værre, hvis du sidder i en situation med en masse mennesker, som har højere charts eller mere indflydelse end dig, og så sidder du bare hele tiden og overvejer, hvad er det rigtige at sige nu, ikke? Så er du helt ude på et skråplan, fordi så er du lige pludselig villig til at acceptere alt, hvis bare at du ligesom er med på vinderholdet, ikke? Og så sælger man jo ud af sine principper, og så mener jeg, at man kan risikere i hvert fald i nogle situationer at blive uetisk. Det er ikke altid. Der er to ting, så jeg vil tale om nu. Det ene, det er
det enorme tillidstab, det medfører, hvis man er konkret meget uærlig. Okay? Altså det der med, at vi husker, når folk har været meget uærlige. Vi mennesker har en super radar i forhold til uærlighed, og vi glemmer ikke særlig nemt. Jeg kan faktisk stadigvæk huske, da Traktor Troels, hvad hedder politikeren Troels? Altså ham fra Venstre? Venstre, ja. Han er i medierne i Godmorgen Danmark for 117 år siden under Irakkrigen, og forsvarer Donald Rumsfeld og prøver at mane rygter i jorden om, at han kan tjene penge på krigen. Og jeg kan huske, at han sad og svedte under kraven, og han var en ung politiker, og jeg vidste, okay, lige der sælger du alt ud. Din bedstemor, dine børn, dine hunde, altså du sælger alt ud. Så for mig at se, når jeg ser det der, så bliver det bliver sgu lidt hængende, når der er den der gevaldige falske. Hvis du tager det der eksempel, hvor han sidder der, hvor det er så evident, som du siger, at det går mod alt det, han tror på, så kan han jo bare sige, jeg må sige, personligt, hvis jeg havde ansvaret for det her, så burde vi ikke gøre det, men det vil have så store konsekvenser i relation til vores forhold til USA, at vi føler, at vi bliver nødt til at gå med. Ja. Så har han jo fået beholdt den, og så siger vi bliver nødt til at gå med. Og så er der selvfølgelig nogen, der kan angribe ham bagefter, at vi bliver nødt til at gå med. Men der kan han sige, hør jeg, det er min overbevisning om, det er Danmarks bedste interesse at være gode venner med USA. Og det betyder så, at vi bliver nødt til at gå med. Og det er jo der, hvor politikerne, de er sindssygt dårlige til at i stedet for, så begynder de at snakke udenom, og folk kan jo se det på deres kropssprog og alt muligt andet. Ikke? Jeg tror, de ville vinde meget, hvis de var ærlige. Og så er der den her, hvor vi kan sætte kontinuum op mellem retorik og handling. Altså, at det er meget nemt at sige alt muligt, men i virkeligheden så vurderer vi folk på deres handlinger. Det er ligesom man siger om børneopdragelse, eller nu må man ikke sige opdragelse længere. Nu kan man til at sige det, at man, børn gør ikke, som man siger, de gør. Børnevejledning. Børnevejledning. Og så kan vi faktisk hive Machiavelli frem fra Norditalien, som også havde et begreb, der hedder mano, altså hånden. Man skulle altid se på hånden. Det vil sige, at folk kan sige hvad som helst, men kig på hans hånd. Har han faktisk været ude og arbejde i marken, eller har han været i krig? Ærlighed er ikke det er ikke et verbalt konstrukt. Det er noget, man kropsliggør. Og det er meget bedre at handle ærligt, end at sige nu er ærlighed, det er jo også noget, man siger, selvfølgelig er det det. Men jeg prøvede egentlig bare at opsummere for at være en flinkere og en god live LinkedIn medhost. Er der noget andet, vi skal have på? Altså jeg tænkte på rollemodeller, hvor meget. Nej, hierarkier. Det er sådan i store virksomheder, som er meget formelle, advokatfirmaer, som du også har været i, at det nogle gange kan være vigtigere, at hierarkiet kan overskygge sandheden. At det er vigtigere, at advokatpartneren kommer til ord, end at studentermedarbejderen får sagt noget, selvom studentermedarbejderen ved bedre. Kan du hjælpe mig med at beskrive det? Jeg forstår godt, hvad du mener. Jeg tror faktisk lige præcis, altså på advokatkontorerne, tror jeg faktisk, at det er mindre end i virksomhederne. Fordi advokaterne, de sidder som vejledere, og de bliver betalt for at komme med det. Altså realiteten kommer de bliver betalt for at komme med det objektivt rigtigste råd for den virksomhed. Så hvis der er en studentermedarbejder, der kan redde en partner lige på linjen, og så sige, hr. Jørgensen, jeg hørte lige, nu ser det jo nok, Thomas, jeg hørte lige, du har indstillet sådan og sådan. Må jeg lige tillade mig at sige til dig, der er kommet en dom der? Så er det i hvert fald mit indtryk, lige præcis i de der virksomheder, der har man meget alert. Det kan godt være, at tonen generelt derinde er lidt grov, men de er fandme alert, fordi de skal ikke sende et forkert memo ud til deres medarbejdere. Jeg tror, det er værre i de store hierarkier i virksomheden, fordi der går det jo tit på nogle mere bløde ting, altså hvor folk kan sige, jamen om den dimsedut blev rød eller blå, det er der jo ikke nogen, der på forhånd kan sige, om det er det ene, der er det rigtige, eller det forkerte. Og så er der aldrig rigtig nogen, der finder ud af, at der rent faktisk sad en eller anden person i marketingafdelingen, som havde lavet en knaldgod markedsanalyse, som sagde, at den skulle være blå, men det var det bare sådan, at hans chef synes, den skulle være rød, og så bliver det bare trukket igennem. Der tror jeg, det er langt mere, man ser, at der bare bliver overrulet
altså subjektivt, jeg siger ikke, men det tror jeg også, det sker inden for det offentlige, at det er ikke specielt inden for virksomhederne. Men jeg tror ikke, i lige de der meget toffe vejledningsvirksomheder, tror jeg ikke, det sker meget. Tror jeg. Men jeg tror også, jeg giver et eksempel i bogen, det er netop dengang, hvor jeg selv var ung fuldmægtig med højesteretsagføreren der, hvordan netop det der, jeg gjorde ham opmærksom på en dom, ikke? Og alle de sad og kiggede over på mig, hvordan fanden tør du sige det til frokosten? Men jeg var jo inde på hans kontor lige efter frokost og fortæller mig om det, og det var han rigtig glad for, og sådan var det. Der var ikke noget med, at en ung student der sidder og skal belære sin højesteretsagfører. Tværtimod, han var sgu glad for, at han var blevet reddet på stregen. Konceptet er i virkeligheden noget om lydhørhed. At som leder skal man skal huske sig selv på, at man ikke ved alt. Og det er jo også en vigtig nuancering, tænker jeg, for folk, at tænke over med ærlighed. Det ene, det er, at hvis du virkelig, virkelig, virkelig er ærlig, jamen, så er der meget få tilfælde, hvor du vil være absolut i dine vurderinger. Fordi hvis du er virkelig ærlig, så ved du også godt, at din viden er begrænset. Ja. Og hvis du virkelig tager ærligheden alvorligt, så vil du også være tvunget til at være nysgerrig. Fordi du har erfaret tusindvis af gange, at da du troede, du vidste det hele, så viste det sig nok, det gjorde du måske ikke alligevel. Så hvis man virkelig skal være ærlig over for sig selv, så dukker den der epistemiske nysgerrighed op, den her med, at det her med at generere viden, det er utrolig svært. Og det skal vi vedligeholde en nysgerrighed omkring. Så jeg tænker faktisk, hvis jeg skal give dig noget ros, så tænker jeg, at noget af det, du er god til, det er nysgerrighed. Og jeg tror, at det var også noget af det, jeg sagde til mig selv, da jeg startede som psykolog, at det er også en dyd. Da jeg startede som psykolog, tænkte jeg, der var så mange forskellige metoder, og mange måder og felter, arbejdsfelter og sådan noget. Og jeg tror, at hvis jeg vedligeholder min nysgerrighed, så vil jeg altid trives, og så vil jeg altid være god til det, jeg laver. Ja. Men netop det, jeg vil sige, Thomas, jeg ved, at vi har jo, du har jo listet en masse ting og sager ud, der kan blive talt om her i løbet af de her sessions her, som vi har tænkt os at lave nogle stykker af. Men netop lige præcis det der, du siger omkring ærligheden, at du må gøre dig klart, altså hvis du altid gør dig klart, at du kan ikke vide alt, og du ved formentlig ikke alt, så gør det også meget mere, så er det du er meget mere du er meget mere lydhør. Ja. Og du bliver også meget mere bevidst om, at du måske lige skulle tage og runde den her sag her med de dygtigste medarbejdere. Det der sker mange gange, når man kommer op igennem hierarkiet, det er jo, at man bliver jo så totalt overbevist om, at nu ved man så meget. Men jeg må bare sige, at min egen personlige erfaring er gang på gang, det der gamle, det der udtryk, der siger 2 hoveder tænker bedre end 1, og så vil jeg sige 3 hoveder bedre 4. Selvfølgelig nogle gange kan det blive så stort, så det er svært at holde det sammen. Men det er fandme vigtigt, at man drager sine dygtige medarbejdere ind, når man har store beslutninger. Og det er også den eneste igen tilbage til det der med altså ærligheden, og så vi ikke komme ind på empati nu, men at hvis du ønsker at beholde de dygtige medarbejdere, så bliver du også nødt til at inddrage dem. Men man ser jo mange gange, at folk, der kommer højt op i hierarkiet, er meget stærke, og så kommer der den der, det der skisma, som vi jo også ser, men det er jo ikke kun noget det private, det er jo lige så meget i det offentlige, det er en stærk chef ansætter svagere personer. Ovenikøbet ikke engang altid mindre dygtige, men bare svagere personer, fordi han vil hele tiden være den stærkeste i rummet. Og det er virkelig the recipe for catastrophe i enhver organisation, det der. Det skal man passe på med. Faktisk, hvis folk er nysgerrige, så kan de tage den test, der hedder Hexaco, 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 Free Hexaco test. Det er 5-faktormodellen, som man kender så godt, men der er lagt en 6. faktor på, der hedder ærlighed, ydmyghed. Og det viser sig, at den faktor er rigtig vigtig i forhold til jobperformance. Ja. Det vil sige, at ærlighed, ydmyghed i den ene ende af kontinuumet, og ego i den anden. At det er et ekstremt. Ja, for du forsvandt lidt på lyden, men... Ja, det var fordi, der kom en teenager ind igennem døren, så jeg var lige stå lyden fra, mens døren smækkede, men det lykkedes. Jeg har to Cavalier King Charles Spaniel, som jeg prøver at holde udenfor, mens de står og krasser på døren. I kan ikke lide lukkede døre, vel? Nej, vi har også Sigge kan heller ikke lide lukkede døre. Det er enormt enerverende. Men hvad hedder det? Så nu har vi talt om ærlighed, Kim.
Og noget vi runder af med her, det er ærligheden over for en selv, og så kan vi med fuld cirkel genopfriske stoikerne, hvor at den tidligere slave og fantastiske tænker Epiktet sagde noget med at passe på gullibility, pas på, at man kommer til at tro på alt muligt. At folk er tilbøjelige til at hoppe på alle mulige idéer. Og det skal man også huske omkring sig selv. Man skal ikke kun tænke, at folk er meget gullible. Man har også sin egen gullibility. Man har også sin egen tendens til at springe til alle mulige konklusioner. Og det skal man altså, hvis man er virkelig ærlig, så skal man også kunne se, Thomas, ved du i virkeligheden det? Eller er det en antagelse? Så hvis du er ærlig over for dig selv som leder og topleder, så agerer du på færre antagelser. Så bliver du mere datadrevet, og du bliver mere nysgerrig, og du bliver mere lydhør, og så bliver du en bedre leder. Så man kan sige, at du kan sagtens sige, at hvis du er ærlig, så følger nysgerrigheden med. Det må den gøre. Der er også en ekstra nuancering på det, Jordan Peterson sagde, at truth will set you free. Det er meget bibelsk, ikke? At det her med ærligheden kommer du længst og så videre. Det kan faktisk være utrolig svært at være ærlig. Det oplever man ofte i coaching og i psykoterapi, hvor folk gerne vil være ærlige. Og så, når de skal være ærlige, så aner de ikke, hvad de skal sige. Måske er de ikke følt ordentligt nok efter, eller tænkt ordentligt nok igennem, eller har nok data. Og så er det så, man siger, jamen så kan det faktisk være rigtig svært at være ærlig. Og der må man så øve sig på at være observant og dygtiggøre sig, så man rent faktisk har noget materiale at være ærlig omkring. Og det andet element, det er, at Jordan Peterson fanger så den problematik hen ad vejen, fordi det er jo rigtig hårdt for at vide, at man skal være ærlig, hvis det er et uklart felt, og man ikke helt ved, hvad man selv synes, og man har modsatrettede følelser og sådan noget. Så er det så, han siger, at least don't lie. Det er en meget bedre regel, fordi ærligheden er faktisk ekstremt kompliceret. Så at least don't lie. Og så tænker jeg, at ærligheden er bedst serveret med nysgerrighed. Og så man ikke fremstår som paven fra Rom. Og så man ikke fremstår som en elefant i en porcelænsbutik, skal den også have noget hjælp af venlighed og empati. Men det tænker jeg, det er fedest, hvis vi tager det næste gang. Så, jeg tænker, at vi laver en event igen om 2 uger, hvor vi taler om empati i topledelse. Og det tror jeg også er et super relevant emne, fordi der har været nogle undersøgelser fremme, der viser, at ledere mister deres empatifølelse, og der er masser af psykopater i topledelser. Så det kan vi også lige komme ind på, fordi det er faktisk også sat mig lidt ind i. Ja, jeg tror ikke også, vi skal kombinere, måske hvis vi har tid til det, at kombinere det med mod, for jeg synes simpelthen det der med empati, fordi man kan nogle gange, der bliver jo prædiket meget med, at lederne skal være meget bløde og alt muligt andet, ikke? Men der er en ting, som kommer ind der, det er også, at når du er leder, skal du have mod. Så ja, du skal udvise empati, men du skal altså også have mod til, hvis man skal sige det sådan brutalt, at skære igennem. Når man ledelsen kræver, som vi har talt om, evnen til at mestre brutalitetens nødvendighed. Ja, og jeg tænker, at vi kan prøve at se, om vi kan få begge to med ind samtidig. Så at dem, der sidder her og lytter på, hvis de nu tænker, at vi er totalt bløde, altså det nytter jo heller ikke noget, vel? Nej, men altså, jeg synes, det er super fedt, at man har ærligheden, og siger, at ærligheden er rigtig vigtig, ærligheden over for dig selv, selvkendskabet og integriteten. Men du kan jo også møde folk, som er meget ærlige, men som kører alle folk over sig. Ja. Og derfor så du skal have den der, der skal være en grundlæggende moral eller medfølelse, der er lagt oveni. Så jeg synes faktisk, at medfølelsen er fin. Men jeg synes også, det giver mening at sige, at man kan ikke gøre alt med omsorg alene. Altså jeg mener jo personligt, at vi lever i en omsorgsbetændt tid. Og hvor, at drenge, der laver ballade, skal have konsekvens ved at få lov til at fejre skolegården eller sådan noget. Det tænker jeg faktisk skal være meget fint. Men vi lever i en tid, hvor der er stor modstand på, at der egentlig skal være konsekvensforhandlinger. Så, og en hel masse tegn på, at vi lever i et paradigme, som er meget fordrukkent. Så derfor synes jeg også, at det er godt, at vi har empatien med, og så taler vi også om det mod, der skal til for at handle effektivt i verden. Ja, og for at være leder, at du skal have mod. Ja, præcis. Så det flugter også med ærligheden jo. Ikke som leder siger, at jeg går kun op i psykologisk tryghed og medfølelse og girafsprog, og så i virkeligheden, når hverdagen er der, så skal du jo skære igennem og så videre, så videre. Ikke? Det bliver uærligt. Så er det meget mere ærligt at tage en snak om det mod og den empati, som også skal være der på samme tid. Der er ikke kommet nogen spørgsmål i chatten, men det er, det er også fint nok, fordi vi har jo snakket så meget, så det er fint. Men prøv at, Kim, vi gentager succesen om
om 2 uger, tænker jeg, og så kommer det til at handle om empati og mod i topledelse. Er der siger nogen du? sidste, du vil give til vores, hey, vi har kun skålet en gang, Kim. Ja, det er det. Altså, jeg har drukket lidt af min i mellemtiden, men, men altså. ja, men god fredag i hvert fald her til alle, og tak for dem, der gad at lytte med. Ja, tak for, at I gad at lytte med. Vi har ikke nogen jingle, men jeg kan lige nynne et eller andet, eller sådan noget. Næste gang, så tager din guitar med. Jeg tager guitar med, spiller lige lidt Bach. Hvad hedder det? Men vi tager os væk ind. Det gør vi. Tak, Thomas. med. Yes, hej. Hej.